Yo, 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 what's up everyone? Vi ved, hvad tid det er blevet i dag. Yes sir, det er blevet, ved det. Kan I gætte det? Well, det kan I nok godt for det. Literally titlen på videoen. Så. Hvis I ikke kan gætte, så kan jeg ikke læse. Og det er jo trist nok i sig selv. Så fokusere mig på skolen, hvis du vil se den her video. Eller glem det, se den her video, please. Fordi i dag, mine damer og herrer, skal vi se det. Vores Team of the Year for 2022. Vi kan se på skærmen her. Er det nemlig sådan, at EA har udgivet, selvfølgelig, som de gør, som de begynder at gøre hvert år. Det her, hvor du egentlig selv kan stemme på dit Team of the Year, og så kommer de kort i FIFA. Og det skal siges, at der er selvfølgelig en link til den her side nede i beskrivelsen. Hvis jeg lige rykker mit cam op en gang, there we go. Sådan der, så kan vi sætte holdet. Så jeg kan se, det er som sagt linken i beskrivelsen. Og lad os da bare komme direkte i gang. Vi skal starte med at sætte en keeps. Og jeg har lige hurtigt inden videoen, eller inden jeg begyndte at optage videoen her, kigget på, jamen, hvad er der rent faktisk af spillere, der er nomineret. Og der er sygt mange. Der er virkelig fucking mange spillere nomineret faktisk. Det her, det er bare målmandsposten. Der har du Courtois, Kobel, eller Kobel, hvordan fanden du siger det, Manjan, Alisson, Ederson, Stesny, eller Stensny. Jeg skal ikke prøve, altså man kan udtale alle navne korrekt her. Vi har Kevin Trapp, så har vi ham her Bono, der åbenbart havde et sindssygt godt, lige pludselig bare havde et sindssygt godt VM for Marokko. Så har vi Luis, og selvfølgelig VM vinder ingen andre end Dibu Martinez. Så lad os allerede starte med at sige, jamen jeg ser sjovt nok Premier League langt mest. Så min beslutning her ender nok med at være en lille smule biased. Jeg skal ikke lade som om, at jeg sidder og ser Kobel sådan week in, week out, eller at jeg lige tænder op for Juventus kampe for at se Snesti hver eneste gang. Altså, jeg ser primært Premier League, og derfor bliver det her en super biased, super biased hold, jeg stiller, og det skal jeg ikke lade som om, at jeg er fodboldekspert på nogen som helst måde. Så shut the fuck up, inden I kommer med alle. Så med, der kommer til at være hate anyways. It is what it is. Men lad os bare starte med at sige, at jeg synes, Courtois er et rigtig godt shout, og det er ham, jeg ender med at gå med, hvis jeg kunne flotte her. Sådan der. Du skal selv drag ham ind åbenbart. Ja, jeg vælger at gå med Courtois simpelthen, fordi, jamen prøv at høre, Champions League vinder, og jeg hader det der med sådan, åh, men det er trofæer, bestemmer, så der. Det er ikke, fordi jeg er der, men faktum er bare, de vandt Champions League, og han var en fucking stor del af det. Han stod så godt i Champions League for Real Madrid, endte altså med at vinde den turnering, så jeg har det sådan lidt, jeg synes, han fortjener at få den, for at være helt ærlig, så ja, han får altså keeperspottet for mig her, og så har vi altså simpelthen vores forsvar, hvor der også bare igen er fucking mange spillere, bro. Vi har jo lyst til at nævne dem alle sammen. Jeg gider ikke engang sidde og læse dem alle sammen op. Altså, I kan jo vitterligt se dem hernede. Men der er nogen, jeg synes er mere oplagt end andre. I hvert fald. Så ja. Hvad går vi med her? Jeg synes, der er lidt svært at ordne at se, for der er faktisk virkelig mange gode her. Jeg synes, du kan lave et argument for rigtig, rigtig mange af dem. Så hvor fanden skal vi overhovedet starte? Bro, hvor fanden starter vi overhovedet? Mit problem er, at jeg elsker Reece James, men han har bare været skadet så meget i løbet af det sidste år, at jeg føler ikke rigtig, at jeg kan forsvare at putte ham ind. Og hvis jeg så kigger på mine Chelsea boys generelt, Koulibaly har jo bare ikke været en god signing for os indtil videre. Han har været mildt talt lidt skuffende faktisk. Så jeg føler heller ikke, at jeg kan putte ham ind. Og så har vi til gengæld Thiago Silva, som er klar, hvis jeg skulle putte en Chelsea-spiller ind, så skulle det være ham i hvert fald. Så han er et godt shout. Og udover det, altså, jeg ved det ikke rigtigt, Hakimi måske, altså, kommer også langt med ja, Marokko til VM. Marquinhos selvfølgelig godt bud altid. Men fuck, den er faktisk egentlig svær, den her. Jeg synes også, Theo Hernandez fortjener et shout. Men igen, som jeg også siger, jeg skal ikke lade, som jeg sidder og ser alle Milans kampe, for det gør jeg ikke, så jeg kan ikke, altså, jeg kan ikke pretend, at jeg ved nok om det her til at stille holdet, så det er lidt svært. Van Dijk har også været lidt op og ned her på det seneste for Liverpool, så hvem fanden går man med her? Skulle man ikke gå med Ruben Dias først og fremmest? Jeg føler, han er et rimelig safe pick her. Alphonso Davies er også et godt shout. Og selvfølgelig altid, som sagt, Marquinhos. Jeg tror faktisk, jeg går med Marquinhos på den anden centerback. Altså, jeg ved godt, jeg bare kan sætte fire backs, og jeg ved godt, jeg bare kan sætte fire centerbacks også for det her skyld. Ikke fordi det skal være en venstreback og en højreback derude. Men på den anden side, synes jeg, det kunne være fedt, hvis det rent faktisk er det, man gør. Så Joao Cancelo, også bare et oplagt bud, bare fordi han har været så god. Altså, så er det sådan et, altså, ja, det er også bare, bliver det bitte kedeligt, det ved jeg ikke. Jeg skal jo også prøve at være nogenlunde ærlig. Og på den anden side, jeg ved også, der er nogen, der sætter de her hold ud fra, basically sådan, hvem de gerne vil have. Altså, i FIFA, hvor jeg sådan lidt, gotta be honest, jeg synes, det er lidt lame. Fair nok, hvis du gør det. Altså, det skal jeg ikke sige noget imod, men jeg synes, det er en lidt kedelig måde at gøre det på. Men jeg kan ikke blame folk for at gøre det, selvfølgelig, for det er FIFA, det handler om, after all. Og jeg ved også godt, at
det er sådan, folk kommer til at stille det, så it is for this. Men lad os gå med Cancelo. Altså, lad os gøre det for fanden. Så skal vi finde en sidste spiller. Jeg føler, at Thiago Silva, godt bud. Alfonso Davies er decent bud. Og Militao faktisk også haft, altså, han er deroppe, I guess. Hakimi selvfølgelig, Theo Hernandez. Igen, Reece James har bare spillet alt for lidt, til at jeg kan putte ham ind. Hvem har vi ellers? Altså, Guardiol også slået igennem. Fair play. Acuna. I don't know, man. Jeg synes, den er svær. Skal vi ikke gå med på den sidste? Vi går sgu med en Hakimi. Så det hedder et City og et PSG-forsvar. Og igen, jeg er ikke fodboldekspert, så shut the fuck up. Lad mig hate. Vi skal sætte en midtbane, og her har jeg så virkelig nogle fucking belters. Altså, jeg havde faktisk Barella i mit sidste år. Jeg har ham dog ikke med i år, men Jude Bellingham er faktisk nok et af de bedste bud, du kan komme med. De Bruyne selvfølgelig som altid også oplagt at smide ind. Pedri har virkelig slået igennem. Altså, Fekir har også spillet godt for Betis. Rodri er virkelig nok også et safe choice. Men fuck, hvor er der egentlig bare mange. Selv Mané er kategoriseret som midtbane. Og selv ham kunne man godt smide ind. Du kunne smide Modric ind. Fuck, der er faktisk for mange gode med. Der er alt for mange. Okay, det var faktisk svært. Det er faktisk svært, det her. Det er faktisk virkelig rigtig svært. Altså, så kigger du selv. Der er selvfølgelig en Sofyan Amrabat, men let's be real. Altså, det er VM, der taler for ham. Casemiro har været god og også virkelig kommet i gang for United. Valverde. Federico Valverde har altså også bare været sindssyg. Altså, boy, han har været sindssyg. Og det har Saka eddermame også. Fuck, det er svært, men Ødegaard er en fucking klassespiller også. Ved du hvad, jeg tror, vi gør det sådan her. Lad os lige bare sætte dem ind. Og så bare lige se, hvordan det føles. Vi siger Modric. Vi siger Pedri, og vi siger Jude Bellingham. Hvordan har jeg det med det? Hvordan har jeg det helt seriøst med det? Kan jeg forsvare det? Fuck, Casemiro vandt os bare Champions League igen. Fuck, det er svært. Fuck, det er rigtig, virkelig svært, det her, dude. Altså, jeg kunne finde fem flere spillere at smide ind her. Altså, jeg kunne smide ind, som sagt, jeg kunne smide De Bruyne ind sagtens. Jeg kunne sagtens smide ind. Altså, jeg synes, Pedri faktisk er et godt shout. Kimmich er altid et sikkert bud også. Jeg kunne smide Mané ind. Det kunne jeg fandme også. Jeg kunne smide også, fordi altså African Cup of Nations champion allerede der. Jeg kunne smide Ødegaard ind. Jeg kunne smide Saka ind. Og jeg kunne smide Federico Valverde kan smide op. Fucking hell. Fuck, det er svært. Jeg går med de tre. Shut the fuck up. Ikke hate på mig. It's how it's done. Vi går videre til angrebet. Og her bliver det også virkelig, virkelig svært. Det bliver faktisk virkelig, virkelig svært. Jesus Christ. Vi har virkelig nogle fantastiske spillere herinde. Benzema er nok et rimelig safe choice. Ellers så har vi, det ved jeg ikke, altså Neymar føler jeg bare ikke. Det ved jeg ikke. Du kan altid sætte ham ind selvfølgelig, men I don't know. Vinicius Junior, I don't know. Så kigger jeg igen. Fuck shake, man. Haaland, du skal jo også have Haaland med, for fanden. Fuck, man. Fuck, det er faktisk svært. Det er virkelig, virkelig, virkelig svært, det her. Altså, du har en Griezmann, Giroud, ikke rigtig nogen af dem. Vlahovic smider jeg heller ikke ind. Ham her har jeg aldrig set spille før, så det kan jeg slet ikke udtale mig om. Så har vi Heung-min Son, som ikke. Nej, jeg forstår faktisk ikke, hvorfor han er nomineret. Ved du hvad, to be fair. Jo, første halvdel i 2022, forstår jeg godt. Salah, Osimhen, Nunez, Nkunku, man. Fuck! Ved du hvad, prøv at høre, der er en spiller, der skal med ligegyldigt hvad, og det kan ikke debatteres. Det er Messi. Så Messi sat ind, han skal med, no matter what, og den er faktisk ikke længere. Så har der så bare Lewandowski. Prøv at høre, for mig ligger den faktisk mellem tre spillere her. Den ligger mellem Benzema, den ligger mellem Haaland, Kane og Lewandowski, det er faktisk fire spillere. Fuck, vi gør det sådan her. Haaland og Benz. Jeg tror, det bliver sådan her. Gør det det? Er der noget, jeg er utilfreds med her? Ja, det er der sgu egentlig nok. Men samtidig er jeg sådan lidt, så kunne jeg skifte Modric ud og sætte, hvad fanden det ellers var, vi havde dernede på midtbanen ind. Altså, så kunne jeg sætte De Bruyne ind, eller jeg kunne tage Rodri ud og sætte, I don't fucking know, Valverde ind. Altså, jeg kunne sætte Casemiro ind. Altså, man kan sætte så mange forskellige ind her, at jeg føler faktisk ikke, altså, hvis du oprigtigt sendte mig dit hold, og du havde, at man nærmest sige, halvdelen af holdet var andre spillere, så ville jeg ikke engang være sådan, det selvfølgelig kommer an på, hvis du havde spillet Pellegrini i stedet for Bellingham, så er nok sagt, hvad fuck snakker du om. Men hvis du havde sat, igen som sagt, fucking Valverde i stedet for Modric og Casemiro i stedet for Rodri, og du måske havde sat Levan i stedet for Haaland, eller du havde sat Arno fucking O'Kane i stedet for Benz, altså jeg ville være sådan lidt fair play, ikke? Så det, jeg tror, det her, det bliver mit hold, det gør det simpelthen.
Så hvad hedder det? Courtois, Marquinhos, Hakimi, Ruben Dias og Cancelo. Det bliver de fem. Vi har Rodri, Bellingham og Modric på midtbanen. Og så vores fronttrio her, altså Haaland, Messi og Benzema. Jeg føler bare, den grund til at jeg forsvarer, hvis jeg skulle prøve at forsvare nogle af dem måske, så svarer Courtois, føler jeg egentlig, at jeg forsvarer rimelig godt. Så ham vil jeg ikke komme så meget med ind på. Hakimi, let's be real. Jeg synes forsvaret var klart det sværeste at sætte, men ikke fordi der var mange ombud. Det var nemlig, fordi der var så få ombud, hvis jeg skal være helt ærlig. Jeg ville ønske, at jeg kunne have sat en Reece James, men det kan jeg ikke mig selv til. Og Marquinhos synes jeg også bare har været stabil. Så igen, hvem skal du have ind i stedet for? Militao, I don't know. Thiago Silva måske. Gotta be real, Thiago Silva. Han er en legend. Men nej, det kan jeg ikke. Ruben Dias og Cancelo, de vandt Premier League, og de var begge to fænomenale. Det siger lidt sig selv. Så har vi midtbanen, hvor jeg føler bare, Bellingham har været... Han har virkelig haft sit gennembrud. Altså, han har været god længe, men altså, han har virkelig bare... Fået alt fokus på ham. Selv til VM var han en fucking baller. Altså han er insane. Rodri synes jeg bare er en klassespiller. For så altså helt sin egen. Det er ham og Casemiro, der er klart de to bedste defensive midtbanespillere i Premier League. Og to af de bedste midtbanespillere overhovedet. Og så har vi bare Modric, som jeg bare igen føler var igen en integral part. Altså virkelig spiller en stor rolle i at Real Madrid vandt Champions League, og han var også god for Kroatien til VM. Hvor for eksempel sådan De Bruyne, man skulle lade argumentet for ham, jamen hans VM var bare... For at være ærlig, elendigt. Så har vi Messi. Altså Messi føler jeg er nok den mest selvskrevne spiller på det her hold her. Over dem alle. Og det samme er Haaland for mig egentlig også. Altså skiftet til City. Og har bare slået rekord efter rekord i Premier League på et halvt år. Det taler for sig selv. Og så har du altså Benzema, Ballon d'Or vinder, Champions League vinder. I don't know. For mig, så siger det hele. Så lad os gøre det. Lad os submit vote. Og med det, så er det gjort, mine damer og herrer. I kan se det lige her for en god ordens skyld til sidst. Så er der ingen slinger i valsen. Og prøv at høre igen. Jeg er langt fra fodboldekspert. Jeg ser knap nok andre ligaer end Premier League. Så jeg skal ikke sidde og lade som om, at jeg har nogen som helst ekspert forstand eller noget som helst. Så hvis I er uenige, helt fair. Lad os lige prøve at lige holde det civilized nede i kommentarfeltet, right? Det kunne være lækkert. Og ja, det var faktisk det, som sagt, der er link til til hjemmesiden her nede i beskrivelsen, hvis I har lyst til at gå ind og sætte jeres eget, og lad mig høre nede i kommentarfeltet, som sagt, hvem har I sat, hvem vil I skifte fra mit hold, og så videre. Og ja, andet kan sige, en tak for det med alle sammen. Peace out.